Kapitel 4. Regnskabet. Formålet med, at virksomheden udarbejder et regnskab, er at vide, om virksomheden har overskud eller underskud. Det er ved hjælp af regnskabet, man finder ud af, om det er tilfælde. Et andet formål kan være at holde styr på de penge, virksomheden har til gode hos kunderne, og de penge, virksomheden skylder til leverandørerne. Et regnskab består af en resultatopgørelse og en balance. Resultatopgørelsen viser virksomhedens indtægter og omkostninger for det år, der er gået. Er indtægterne større end omkostningerne, har virksomheden overskud. Er omkostningerne større end indtægterne, har virksomheden underskud. Balancen er en opgørelse over virksomhedens aktiver og passiver. Aktivsiden viser virksomhedens værdier på et bestemt tidspunkt. Passivsiden viser gæld over egen kapital på et givet tidspunkt. Summen af aktiver og passiver er altid lige store, det vil sige, at det skal stemme.